Så kommer vi frem til krigstiden 1939-40. Og det var nok ikke den mest spændende tid. De fleste er sandsynligvis bekendt med, at Danmark blev besat den 9. april 1940 af Tyskland, hvor de rykkede op med styrker op igennem Sønderjylland to steder. Den ene i østsiden og vestsiden af Sønderjylland, og så kørte man med 15.000 mand op til Aalborg flyveplads, fordi det var det, det drejede sig om at få fat i. Og fordi de skulle, de skulle bruge lufthavnen deroppe for at understøtte deres operationer i Norge. Og Danmark havde ikke mobiliseret, og i Sønderjylland stod der 300 uddannede soldater. Og de fik et ordre til ikke at gøre modstand af regeringen. Det var ikke soldaternes valg, det var bare sådan, at den kommanderende general aften inden havde nærmest tikket og bedt forsvarsministeren, om ikke han måtte lade sine svende rykke ud fra kasernerne i Sønderjylland og så grave huller, som de kunne gå ned og gemme sig i. Og så havde de faktisk nogle ret gode af de her 20 mm massen maskinkanoner på nogle motorcykler. Så de var meget, meget bevægelige, og de havde panserbrydende ammunition til dem. Så det var ikke... Det var ikke noget dårligt system, vi havde der med motorcykler. Så var der nogen, der lå og skød på fjenden. Så var der nogle andre, der kørte lidt tilbage. Det var i hvert fald planen. Så optog de kampen. Men hvis man kunne gå ned og grave huller og sætte sig til ordentlig modværge, men så havde de godt kunne besværliggøre tyskernes fremmarch i landet. Men nu havde vi altså ikke indkaldt ret mange soldater på det her tidspunkt. I Sønderjylland var der 300 uddannede soldater. Og klokken 10:30 om aftenen, der er det refereret flere steder, at generalen beder om, at hans soldater må ud og tage ud og begynde at grave og gøre klar til modstand, så fik han at vide, at der måtte på ingen måde foretages noget, der kunne udæske en Danmark-venligsindede nation. Og det var efter, man om dagen havde fly op og kunne se, der holdt 15 km lange tyske bilkolonner lige umiddelbart syd for grænsen i Kruså og over ved Tønder. Men det er hele det politiske spil, men det kan være et langt foredrag i sig selv. Men her drejer det sig om Niels Juel, og her ligger den ude ved brædebænken i 39, eller lige begyndelsen af 2. verdenskrig. Og 1. september 39, det er altså, ja, det er altså inden Danmark blev besat, der havde man faktisk formeret en begrænset sikringsstyrke. I cirka 14 dage, så sendte man dem alle sammen hjem. Det var en politisk bestemmelse. Under 1. verdenskrig, der havde vi indkaldt 65.000 mand, som var klar til at slås. Og flåden var klar, og den var meget, meget større i 1914 end i 1939-40. Der var ingenting tilbage. Men man havde en sikringsstyrke indkaldt i kort tid, men det varede ikke længe, fordi det koster penge og mange soldater inde. Og her kan man se, der er markeret danske flag på Niels Juel, så man vidste, at det var et dansk skib, og det var både for ven og fjende, så ikke at englænder eller tyskere, hvis de fløj over dansk område, ved en fejl skulle komme til at bombe et neutralt skib, fordi på det her tidspunkt havde Danmark jo meldt ud, at vi var et neutralt land. I efteråret og vinteren 44, der ligger Niels Juel på Holmen, og den var indefrosset på Holmen i vinteren mellem 39 og 40. Og den 8. april 1940, der genindkalder man så Niels Juels besætning. Men det er jo lidt for sent, fordi tyskerne rykker ind i Danmark den 9. april om morgenen. Hvordan de to ting lige hænger sammen, jeg tror som ikke, der er noget konspiratorisk i det, men man var i hvert fald ikke indstillet på og skulle slås. Jo, flåden var måske indstillet, og hæren var også indstillet, men politikerne var ikke indstillet på, at vi skulle slås, men havde sparet fra 1920 til 1940, så vi havde så godt som ingenting at gøre godt med. Så er vi kommet frem til 1942. Det var jo en fredstidsbesættelse. Det vil sige, at dagligdagen i Danmark gik næsten som inden krigen. I starten indtil midten af 42 var det, der blev til modstandsbevægelsen senere, var praktisk talt ikke eksisterende. Der var nogle ganske få modige folk, som prøvede at gøre væbnet modstand mod tyskerne, men det var minimalt simpelthen.
Det var først, når vi kom hen til 43, og krigslykken måske vendte lidt i udlandet, at der begyndte rigtigt at ske noget, og englænderne begyndte at kaste våben og sprængstoffer ned til modstandsbevægelsen fra fly, som også havde noget at gøre godt med. Men de første 3 år der gik det jo, der gik det virkelig fredeligt til i landet, og vi efter regeringsbestemmelse samarbejdede med tyskerne, det vil sige hele den danske industri og landbrug, fiskeri, leverede alt, hvad de lavede, både til den danske befolkning, men også til tyskerne, og så fik vi kul og olie og andre råstoffer fra tyskerne, så industrien kunne køre. Men tyskerne tog jo det, de havde brug for, og så fik danskerne resten, men man gjorde det dog ikke så hårdt, så at vi skulle finde på at ikke have lyst til at arbejde, så alle passede deres arbejde på helt normal vis, hvert vel ind til 29. august 43. Og her ser man et fredeligt Holmen med Niels Juel liggende langs bredbænken, og over bagved ligger den gamle kaserneskibet Fyn, som var en gammel krydserkorvet, som man simpelthen brugte som kaserne. Og her har vi den 16. august 1943, og der afgår Niels Juel fra København og sejler op på Isefjorden, fordi det var et af de steder, man havde fået tildelt af tyskerne som øvelsesområde, og der kunne man så ligge og øve sig i at forsvare fædrelandet. Ja, det lyder klinger lidt mærkeligt, ikke? Altså landet var besat, men man kunne øve sig i og mod at kæmpe imod en fjende. Det er ret kringet af det her, men det er en længere historie. Men den afgår til Isefjorden den 29. eller den 16. august 1943. Og her ligger den så i Holbæk, der er den så ligget. Det er et uddannelsestogt, hvor man skal uddanne folk til alle mulige forskellige ting i søværnet, og der ligger den så i Holbæk den 28. august 43. Det skal siges, at i foråret 1943 og i sommeren 43, der opstår der uro i befolkningen, fordi nu begynder man ikke at synes, det er helt urimeligt med den her samarbejdspolitik med tyskerne. Regeringen er ikke til sinds at ændre det særlig meget, men der bliver store strækker startende over i Odense og senere også i København. Og da modstandsbevægelsen samtidig er ved at vokse frem, så kræver tyskerne den 28. august, de stiller et ultimatum til den danske regering om, at nu vil der blive indført tysk ret, og der vil blive indført dødsstraf for sabotører. Og der ender det altså med, på det tidspunkt her, at regeringen siger, at det kan vi altså ikke gå ind på. Så der kommer det til et endeligt brud med samarbejdspolitikken. Og det er så det, der ender med den 29. august om morgenen, at tyskerne prøver at rykke ind ud på Holmen og vil tage flåden. Og der sænker man så ikke på regeringsordre. Læg nøje mærke til det. Det var ikke på forsvarsministerens ordre. Det eneste, han havde kunne sige, det var, at man måtte ikke sætte sig til modværge, hvis tyskerne trængte ind på Holmen og ville tage skibene med våbenmagt. Men flådens chef, admiral Wedel, han havde givet sine besætninger ordre på, at enten skulle skibene sænkes, eller også så skulle man prøve at nå til svensk farvand, hvis det var muligt. Og det endte med, at 27 af skibene blev sænket ude på Holmen, og en del, som lå ude i landet, blandt andet nogle af vores minestryger i Kalundborg og Korsør Nyborg, de blev taget af tyskerne, og Niels Juel lå her i Holbæk, og den skal vi høre nærmere om, hvad der nu skete. Men den 28. august, der lå den i Holbæk. Om morgenen, da tyskerne rykkede ind på Holmen og på flere danske kaserner rundt i landet, så havde man inde i Søværnskommandoen inde ved Christiansborg, der havde man lavet en hemmelig sender, så hvis tyskerne nu satte sig i besiddelse af den almindelige Søværnskommando, så kunne man altså sende signaler ud til de skibe, der lå uden for København. Og kl. 04.10 om morgenen, der fik Niels Juel et forholdsvis svagt radiosignal på den her nødsender om at gå i alarmberedskab, og 024 fik den ordre om at søge svensk territorium. Og så prøvede den at afgå fra Holbæk, men det var svært, fordi der var en meget kraftig vind, vindstyrke 6 lige ind på siden af den, så den havde svært ved at komme fra kaj, og man havde lagt noget varp ud, hvor man med skibets ankerspil og andet kunne prøve at trække skibet rundt, men det tog flere timer, inden man kom ud af havnen. Og så stod man op mod Hundested, og der var det planen, at man så ville søge til Sverige. Det var også det, man havde fået ordre på, søge svensk territorium. 08.30, der er man nået op til Hundested.
Og her kan man se, at vi har København nede til højre, og så har vi Isefjorden og Holbæk over til venstre. Det er sådan et oversigtskort, bare for at vide, hvor vi hen er i verden. Har lidt mere detaljeret kort. Man kan se, at Niels Uhl kommer ned fra Holbæk, og så står den op igennem Isefjorden op mod Hundested. Og da den kommer derop til Hundested, der ligger en dansk patruljekutter oppe. Og også inden for Hundested, der blinker man ud til Niels Uhl, at den skal afvente nærmere ordre, og der er en søofficer på vej fra Søværnskommandoen op til den, og der skal man vente på, at han kommer frem og kan give den nærmere instrukser. Og der bliver chefen så i tvivl. Det havde ellers været hans plan at stå ud gennem mundingen der, og så tæt på den sjællandske kyst, op til højre, søge over mod Sverige. Men man fik også underretning om inden for land, om at tyskerne havde lagt miner. Det var altså en krigslist, fordi det havde de slet ikke. Men de havde planer om det, men de minestryger, der skulle have lagt minerne, det var minestryger, der havde nogle miner ombord, de var ikke nået frem, de var blevet forsinket. Og så udenfor, der lå en stor tysk torpedobåd. Jeg kan ikke lige huske nummeret, men det er sådan en på størrelse med de danske Hvitfeldt og Vildmo, som vi havde efter krigen, og de to torpedobåde, som vi købte af amerikanerne, T4 og T9, sådan en stor torpedobåd på ca. 1000 tons, og den lå udenfor, og sammen med et par minestryger. Så der blev chefen i tvivl om, var der lagt miner, eller var der ikke lagt miner, og så bliver han liggende der, og så i mellemtiden, der kommer så nogle tyske fly, de havde allerede fulgt ham helt nede fra Holbæk, og de kaster så af tre omgange nogle bomber. Der er ikke nogen, der ved, om det er decideret at prøve at ramme skibet, eller om de smed nogle bomber for ligesom at vise, at han skulle i hvert fald ikke sejle ud af Isefjorden. Og det kunne man godt forestille sig, at det ikke decideret var for at sænke skibet, fordi tyskerne kunne måske selv bruge det som uddannelsesplatform. Det var i hvert fald, hvad der skete senere. Og det var både Junkers 87, den kendte Stuka, og nogle Junkers 88, som smed bomber. Jeg tror personligt, det måske var mere for at skræmme skibet til ikke at sejle ud. Og så beskød det også skibet med maskingevær og sandsynligvis også 20 mm, som flyene havde. Og her ser man, Niels Uhl var i starten gået op i klart skib, og her står besætningen med hjelme og det hele klar til at skyde. Skibet er under klart skib, og så afspiller man samtidig Kong Christian på skibets højtaleranlæg, og der var god ånd og stort kampmod ombord i skibet. Så da tyskerne begynder, og de smider nogle bomber, så på et tidspunkt beordrer chefen luftværnsbesætningerne ned under panserdækket, for ikke at der er for mange folk, der måske skal komme til skade, når tyskerne beskyder dem med maskingevær og maskinkanoner. Men senere, da de så begynder at smide bomber, så bliver luftværnsbesætningen kaldt op igen, så de kan afgive virkningsild mod flyene. Der var ingen tyske fly, der blev skudt ned, og skyde fly ned på det her tidspunkt. Det var meget, meget svært. Men her kan man se sådan en bombe der. Det er taget over fra Fyrværvæsenets skibs Absalon. Det er et helt fantastisk billede, man kan sige. Der er en, der lige har trykket på kameraet på det rigtige tidspunkt. Man ved ikke, hvem der har taget billedet. Men det eksisterer simpelthen, og det er virkelig et fantastisk billede. 5 mand bliver såret, og en dør nogle dage senere af sin sår. Kan man se, der har været noget træfning her, noget lettere skyds i trædækket på Niels Uhl. Og her har vi skibets chef, kommandør Westermann, og det er sandsynligvis et billede fra 29. august 43, og der er han oppe på broen, der kunne lede kampene. Og så et par stemningsbilleder efter kampene er stoppet. Det endte med, vi prøver at gå tilbage til kortet. Efter at man har haft de her træfninger oppe ved Hundested, og skibet er blevet bombet, eller i hvert fald er blevet bombet i nærheden af det, så opgiver chefen at søge til Sverige, også fordi han er nervøs for, om der er miner derude. Og så sejler han skibet ned i nærheden af Nykøbing Sjælland, hvor han for fuld kraft løber det op på stranden, eller i hvert fald op, indtil han går på bunden. Og der begynder man så at åbne søventilerne, så
der fylder vand i maskinrummene, og man ødelægger alt, hvad man kan ombord i skibet, for at tyskerne ikke skulle kunne benytte det. Ligger den der, I kan se, den står højt med forskib, og man har prøvet at sætte en motorbåd i vandet. Men her er et billede op fra skibet, hvor der er nogen, der har nogle redningsveste på. Og der ligger den så også på grunden. Og her, det var ikke alle, der havde redningsveste, men så kunne man bruge køje under inderlaget, som bestod af sådan noget kapok eller sådan noget forholdsvis blødt noget. Det kunne altså også holde folk oppe. Jeg ved ikke, hvor godt det der virker, hvis en mand ligger halvt bevidstløs. Men det var det bedste, man havde på det her tidspunkt, og det er jo sandsynligvis bedre end ingenting. Igen stemningsbilleder ombord fra Niels Hurt. Det er enestående billeder, det her. Der kan man se et skylight her ned, sandsynligvis ned til maskinrummet, som nok er blevet ramt af noget af maskinskytset der og er gået ret meget stykker. De sårede blev bragt ind på sådan en båd der, ind til Nykøbing, hvor de kom på hospitalet. Og der er nysgerrige, der er stemmet sammen. De har hørt drønene over fra den anden side af fjorden. Så var der også mange, der gik... Man prøvede at ødelægge alt, hvad der var ombord med hammer og hvad man ellers havde, så tyskerne skulle kunne få så lidt glæde af skibet som muligt. Og her ligger den på grund ud fra Annebjerggård, en sømil syd for Nykøbing, Sjælland. Så nedhaler man faktisk om aftenen der under fuld honør skibets flag, og der bliver blæst i trompeten der, og så ophører skibet med at være en dansk kriger. Her er besætningen taget i land, og sandsynligvis Nykøbing Sjælland, hvor de er den 30. august. Og der ligger skibet på med en bjergningsdamper på siden, og det endte med, at skibet blev... man fik lukket søventilerne, der var ikke sket så meget andet, så fik man pumpet det tomt, og så i efteråret 44, der blev det så slæbt til Tyskland, hvor det skulle sættes i stand, og så skulle det bruges som uddannelsesplatform for krigsmarinen, der stadigvæk var kæmpestor på det her tidspunkt, og de havde brug for alt, hvad der kunne sejle, og hvor de kunne uddanne nye unge knægte til at blive gode søkrigere. Så der er den på vej til Tyskland. Og i foråret 44, der hejser den så kommando. Man har taget kanonerne i land, og brugt i nogle kystbefæstninger, det kommer vi tilbage til. Fire af dem bliver sat op ved Frederikshavn, og så hejser det kommando, det får nogle luftvandskanoner, så hejser det kommando som Kadettenschulschiff Nordland, og der kan man se en chalup henagter med nogle højtstående officerer her, ser ud som om chalupen her er på vej væk fra Nordland, mens besætningen er legnet op deroppe, og den kom ikke til at sejle særlig meget, fordi den tyske flåde var virkelig beknep for brændstof her i 44. Fordi mange af de felter, de havde rådet over nede i Rumænien og andre steder, de var gået tabt. Så de manglede brændstof, så dem blev lagt hen i en polsk havn, hvor man så gennemførte uddannelsen, så hvor skibet lå i havn, men det var sjældent ude at sejle. Da vi så kommer hen til de sidste dage, så afgår skibet over fra den polske havn og sejler til Kiel. Og det ender det med, at man sætter den 3. maj, det er altså 4 dage efter, at Hitler har skudt sig selv i bunkeren i Berlin. Der stopper man uddannelsen af kadetterne ombord, sætter dem i land og har nogle få folk ombord, som sejler skibet ud på fjorden ved Egernførde, hvor man så sænker skibet, hvor det så går til bunds, og så sejler man folk ind med nogle både, man har haft med. Og det her Egernførde med nogle stemningsbilleder, hvor de små værtshus, hvor folk begyndte efter krigen i 50'erne der, og ville lave gravrøveri ved at gå ud og bjerge skibet, et skrotfartøj her, hvor man med undervandsskærbrænder skærer skibet i stykker. Alt hvad man kunne. Der findes nogle beretninger fra nogle tyske dykkerklubber, som har dykket på vraget, og alt, hvad der findes af det i dag, alt, hvad der er over havbunden, det er simpelthen væk.
Og her ligger et af de her fartøjer, som var med til at fjerne blandt andet bronzeskruerne på Niels Juel. Der er nogen, der har tjent nogle penge der, og det er ud over farvandet, hvor det blev sænket. Og så det sidste billede her. Der kan man se et af Niels Juels originale kanoner oppe i Bangsbofortet. Og det er i dag museum, så hvis man er oppe i Frederikshavn og har lyst til at klappe, der står fire, klappe en af Niels Juels kanoner, så kan man gå ned og se på dem, der står i et bunkeranlæg. Og det er sat mere i stand, end det var her i 2008. Så det er faktisk blevet et rigtig nydeligt museum, hvor fire kanonerne er bevaret. Så hvis man er i den ende af landet, så kan jeg da anbefale at gå hen og kigge på det. Og det er jo altså nogle gamle kanoner der fra 1920, som tjente som tyske kystbefæstninger ind til de gik rabundus i 45, og senere så blev Bangsbofortet jo et dansk fort, der skulle forsvare Frederikshavn. Så det var lidt om panserskibet, træningsskibet, skoleskibet, det lidt mærkelige skib Niels Juel. Og det var vores sidste panserskib. Det var i hvert fald projekteret og bygget som et panserskib, men det endte sine dage nede i Kielerfjorden ved Egon Førde, sænket af sin tyske skoleskibsbesætning. Så tak fordi I har hørt med, og vi kommer tilbage om nogle måneder med endnu et foredrag på marinehist.dk. Og hvis I vil støtte op om dansk marinehistorie, så meld jer ind i selskabet Marinehistorisk Selskab, fordi så kan I være med. Så får I vores tidsskrift, som kommer fire gange i året. I København er der fem foredrag hver vintersæson. Og så laver vi også sådan nogle online foredrag her. Så vi ses igen, og have det godt. Tak for i dag.